Anders Lindegaard, SAS Liga debut i dag på Silkeborg Stadion. Hvordan har du det lige nu? Ja, fantastisk. Jeg har en super fed fornemmelse i kroppen, og det er først og fremmest fantastisk, at vi vinder 3-1, og så er det selvfølgelig også dejligt at få sin debut, når den er vel overstået. Det er selvfølgelig altid en lille smule ærgerligt at komme ind, når der er en anden, der bliver skadet, men hvordan ser du måden, du kommer ind på i dag? Ja, jeg tænker ikke så meget over, om hvad der er sket mig. Ikke? Det er ikke min største bekymring lige i det øjeblik. Jeg synes, det kommer fint ind, og du når ikke at tænke så meget, og det hele det går så stærkt. Det. Er du tilfreds med indsatsen? Ja, det er. Det, jeg synes, det gik fint. Der, de havde et par forsøg og fik presset os rimelig meget i bunden, lige da jeg kommer ind i hvert fald. Og så får vi scoret 2 gode mål og vinder 3. Det er dejligt. Du har også nogle rimelig afgørende redninger på et tidspunkt, hvor kampen vipper lidt. Det er vel sådan noget, man gerne vil have, når man bliver kastet ind på den måde, du bliver kastet ind? Ja, det ved jeg ikke. Altså, du tænker ikke så meget over det. Du skal bare ind, og så skal det afklares så godt som muligt. Det er en opgave, der skal klares så godt som muligt, og det er egentlig det eneste, du fokuserer på. Du fokuserer ikke så meget på, får jeg nu lige chancen for at vise den redning og den redning. Så det er bare ind og gøre det så godt, du kan koncentrere dig om det. Du får ikke så meget tid til at varme op. Hvad gør det for din måde at komme ind på banen på? Ja, det er jo selvfølgelig lidt hektisk, der man skal til at ind og trøjen på og støvlerne på og sådan noget. Men det gjorde ikke så meget. Altså, du får så meget adrenalin ud i kroppen, så du bliver rimelig hurtigt varm. Så er du fint tilfreds? Ja, jeg er rigtig godt tilfreds.